Perfekt suder igen på majs. Noget af det mest fantastiske ved suderfiskeriet, det er de naturoplevelser, det giver, når man tager ud til Skovsøen en forårs- eller sommeraften og oplever aftenen, der bliver til nat, der bliver til morgen. Det er, når man sidder fuldstændig fokuseret på sit flåd, så fortættes duftene og stemningen og de visuelle indtryk og lydene. Nattergalen, der pludrer, gøen, der kukker, natteuglen, der tuder om natten. Det er en helt unik oplevelse. Og noget af det allermest spændende, det er selvfølgelig, når det begynder at dæmre, og morgentågerne ruller hen over søen, og suderboblerne begynder at komme omkring fløjten, enten i striber eller i plamager, så man bare tænker, nu kommer hugget. Og når man så endelig ser fløjten, der bare stille og roligt går ned, eller rejser sig eller vandrer, og gør modhug, og man bare kroger i et massivt udløb, som bare kører tværs gennem åkanterne eller ud til siden, og man bare skal holde på hat og briller for at holde fisken fri, og den plasker rundt i overfladen og leverer en fantastisk vej. Det er en unik oplevelse. Og belønningen, når man så endelig sidder med sin suder i hånden, den her fantastiske messinggrønne fisk med blødt afrundede finner og rubinrøde øjne, det er virkelig en af vores allersmukkeste ferskvandsfisk. Mit første suderminde og min allerførste suder, den fangede jeg i en mose i Nordsjælland, og jeg var ikke særlig gammel. Jeg var vel 13-14 år, og jeg var taget ud til den her mose. Jeg var faktisk taget ud for at spændefiske, og da jeg stod der og spændefiskede og kastede min 18 grams refleks, så pludselig så jeg noget under en åkantblad. Og jeg stirrede, og pludselig kunne jeg se, at det var halen fra noget, som jeg ikke havde set før. Og jeg tænkte, det må være en suder. Jeg havde set billeder af suder og var meget fascineret af tanken om at fange en. Og pludselig så kunne jeg også se hovedet, der gled frem på den anden side af åkantbladet. Så var jeg jo fuldstændig fyr og flamme. Så jeg cyklede de der 6 km hjem til mit hus og fik pakket nogle fløde og noget majs osv. Og så tog jeg afsted om aftenen, og så glemte jeg alt omkring mig. Og jeg glemmer aldrig den aften, hvor jeg fangede min første suder. Jeg sænkede fløjet ned præcis der, hvor jeg set suderen, kastede lidt majs ud, og så sad jeg og ventede. Og lige da det var begyndt at blive mørkt, så gled fløjet ned, og jeg krogede den her fantastiske suder. Jeg ved ikke, hvor stor den var. Den havde sikkert været 1,5 kilo. Det var en skelsættende oplevelse for mig. Det var det, der for alvor gjorde, at jeg begyndte at være helt vild med at nedefiske. Og ja, jeg glemte alt omkring mig og fiskede videre ind i mørket, og jeg havde jo så faktisk glemt at fortælle mine forældre, hvor jeg var taget hen. Og jeg blev fisket til næste morgen, og de var meget nervøse, og da jeg kom hjem næste morgen, der fik jeg stor skæld ud, fordi de havde måttet ringe rundt til alle mulige. De ringede til formanden for Lystfiskerforeningen for at høre, om han vidste, hvor jeg var. Han ikke vidste, hvor jeg var. Jeg var bare fuldstændig fortabt til det der suderværk der. Og ja, det blev jo så starten på et langt liv, hvor jeg har været meget fascineret af at fiske suder. Efter jeg havde fanget min første suder, begyndte jeg at blive mere og mere seriøs omkring nedefiskeriet og blev virkelig bidt af det. Og så var det jo ikke kun suder, så var det også brasen og skaller og karusser og karper og sådan noget, der blev fisket efter. Jeg begyndte at blive mere og mere seriøs omkring mit suderfiskeri, og der gik en del år, hvor jeg fangede masser af suder, men egentlig ikke nogen særlig store nogen. De største var måske 2,5 eller deromkring. Og så skete der det, at jeg begyndte at blive mere seriøs omkring rent faktisk at finde de vande, hvor de store suder er. Og det bragte mig rundt til en masse spændende søer, hvor jeg fik en del store fisk, op til 3,7 med fisk over 3,5 fra en del forskellige vande. Men jeg manglede stadigvæk den helt store fisk. Så skete der det, at vi hørte om en meget kendt sudersø i Sverige, der holdt nogle rigtig store fisk. Og der tog min kammerat Søren Bæk og jeg over, og på den her tur, der lykkedes det os endelig at fange nogle rigtig store suder. Vi fik en hel stribe fisk, hvoraf de 2 største var en fisk på 4.225, en hanfisk, som er så vidt vides den største hansuder på det tidspunkt taget i Skandinavien. Og så fik vi også en kæmpe fisk, Lublan, som den hedder, der var den største kendte hund i Skandinavien på det tidspunkt. Da vi var den første gang, jamen, der blev den vejet til lige over 5 kilo, og da vi var den anden gang, ja, der var det vist 4.960 af vægten balanceret ved. Så det var simpelthen en drømmesuder af dimensioner.
En af de ting, jeg elsker allermest med sudefiskeriet, det er det her med, at det ofte er aften, nat, morgen i sommerhalvåret. Og det betyder, at det er typisk noget med at komme magelig tid efter aftensmaden, så man er fuldstændig klar. Og så ellers tjekke pladsen ud, blande noget foder, lodde dybden, række fløjtaklet til, måske lige kaste et par foderkugler og løsfodre lidt, og så ellers fiske, når solen går ned, og måske lidt ind i mørket. Når man fisker i mørket, så kan man nogle gange gøre det med lysflåde, men ofte så er det dæmringsfiskeriet, der er det bedste. Så tit gør jeg det, for ikke at skulle stå fuldstændig grotesk tidligt op, at jeg tager en parasol og en sovepose med til søen, og så crasher jeg der, så jeg ikke skal super tidligt op, for også at skulle transportere mig selv ud til vandet. Og så er det jo helt perfekt, når det begynder at dæmre så småt, at stå op, og så er det helt klar. Fløjet er rækket til, der er foder, der er fuldstændig styr på det. Det er bare at avne op og kaste ud. Men på trods af, at vi fik nogle rigtig store fisk i Sverige, så har en dansk suder over 4 kilo stået meget højt på ønskelisten i rigtig lang tid. Og det lykkedes faktisk her forleden morgen, hvor jeg var taget ud til et vand, hvor jeg tidligere havde fået fisk op til 3,5 kilo. Jeg fik rækket fløjtaklet op, blandet noget foder og fodret, og så sad jeg ellers og ventede. Efter en halv time, måske der omkring klokken 4 eller sådan noget, så begyndte der at komme rigtig mange surebobler omkring mit flåde. Og inden længe så gik det simpelthen under, og jeg fik et super hug med en fisk på 3,7 kilo, og så var jeg jo rigtig godt i gang, kan man sige. Jeg fodrede lidt mere, løsfodrede lidt og fiskede videre, og der skete ikke rigtig noget i et stykke tid. De var virkelig svære at kroge, så jeg gik ned i en størrelse 10, kun med et majskorn, for at bedre at kunne kroge fiskene. Og der omkring ved 6-tiden eller sådan noget, så fik jeg et super godt hug med en fisk, der kæmpede virkelig godt. Den tog godt til siden og til den anden side og rundt og udløb, og det var sådan, så jeg var nødt til at strække armen rigtig godt ud, for at ligesom kunne holde den fri af nogle grene, der er under vandet. Men til sidst så lykkedes det at få den her fisk i nettet, og det var en super fisk på 3,95. Den var også rigtig tæt på de 4 kilo, men jeg var over the moon, for det var faktisk min danske PR på det tidspunkt. Men så skete det hverken værre eller bedre, end at jeg cirka en time senere fik det hug, jeg altid har drømt om. Fløjet gik lige så stille og roligt ned i klassisk syderhug, krogede fisken, og der kunne jeg godt mærke, at det virkelig var en sød fisk, der startede med at tage et super langt udløb, og bare med, at det var virkelig massiv, stor hovedryst, og ja, til næsten tog et udløb på 30 meter eller sådan noget. Og det gjorde mig lidt nervøs, fordi hvis den kajtede til siden, jamen, der kunne jeg risikere, at den kom ud i sted, hvor jeg ikke rigtig kunne få den fri af nogle grene, der er på et lille hjørne. Men heldigvis så lykkedes det mig at få presset den ind, og den tog et udløb til siden og plaskede rundt godt i overfladen, og flere udløb. Og så til sidst, efter at den havde gået tungt inden foran, så kunne jeg stille og roligt køre den over nettet. Og da jeg løftede nettet, der kunne jeg godt mærke, at det her, det var bare den suder, jeg har fisket efter i så mange år i Danmark. Og jamen altså, 4,2 kilo vejede den, og jeg var
over the moon. Jeg er faktisk stadigvæk over the moon. Hold kæft en fisk. Det var en fantastisk oplevelse. Så lykkes det efter alle de år. Hvad skal det næste mål blive? Jeg ved snart ikke. Jeg er faktisk mere end godt tilfreds med den fisk. Men jeg fisker videre efter suder. Så må det næste mål jo blive 4,5 eller 5 her i Danmark. Det kunne være så fedt.